Hej med Friis, og i dag vil jeg lave beviset for sinusrelationen. Og jeg vil starte med at finde sammenhængen mellem stort A og højden H og hypotenusen B. Og jeg vil finde det ved at sige sinus til A lige med højden divideret med hypotenusen. Og jeg vil starte med at isolere H ved at gange med B på begge sider af lighedstegnet. Så det vil jeg få sinus til A gange med B. Og nu vil jeg så finde sammenhængen mellem stort B, hypotenusen H og hypotenusen A og højden H. Jeg gør det samme igen. Sinus til B lige med højden H divideret med A. Og nu isolerer jeg så H. Så vi skal H lige med sinus til B gange med A. Og nu vil jeg så lave en ny trekant for at finde sammenhængen mellem C og den nye højde, som jeg kalder H mærke, og hypotenusen A. Så sinus til C lige med højden mærke divideret med hypotenusen A. Og nu isolerer jeg så H. H lige med sinus til C gange med A. Og nu kan jeg så sætte højden, de her tre højder ind i formlen til udregning af arealet i trekanten. Som er T lige med en halv